Yes, så står vi hernede ved brusen i Tistrup, og man kan jo se, at de er i fuld gang. Der er støbt gulv, og man er ved at sætte elementer op. Og hvis vejret det vælger næste uge, så skulle man gerne en gang med at mure sten rundt om de her elementer. Man forventer, at medio er december, at der skal der være rejsegilde, men det afhænger af møg af vind og vejr. Men følg med på Tistrup News, så kommer der nyheder en gang imellem.